Det er meget vigtigt at sætte stopper for det, før det bliver værre. Det er der, hvor vi er kommet her, for at nogen kan åbne øjnene og se, hvad der sker. Jeg synes, det er en vigtig og spændende sag, og jeg synes, det er fedt, at man kan få lov til at gå i byen sådan Dogville-ish, og have det fedt, samtidig med, at man sætter op om en god sag. Og så er der også nogle fede t-shirts. Hygge aften med sine venner, og man er sådan en flok, bare har det sjovt, og så prøve at komme ind et sted, og så er der måske tre, der ikke kan komme ind, fordi de hedder Mohammed, Ali og Hassan. Det er jo ikke så fedt, det ødelægger stemning. Jeg synes, at sådan nogle af ting som det her, det er noget, man kan gøre for at forebygge det. Og bare få det til at gøre det her noget oftere, og få nogle flere mennesker med. Jeg synes, det er super god idé, det her.